Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg vil vise jer nogle gode fif til at sy for i denne her Friends Market Bag, som er en strikket taske, lavet af Petit Knit, hvor man strikker tasken, og så skal man simpelthen montere foret indvendigt. Så her mixer vi strikkepindene og symaskinerne. Det er jo min favorit. Når man har strikket tasken, så er der en vejledning her på mønstret til, hvordan man skal klippe foret. Der er nogle fine mål at klippe efter, og det er meget enkelt at tegne op. Jeg har her klippet det i et vævet bomuldsstof, ikke noget med noget stræk. Det rektangulære stykke her, og den cirkelrunde bund. Så har jeg valgt i det her tilfælde at klippe stropperne af stoffet. I mønstret anbefales de her fine læderstropper, og det er også en smart måde, men jeg har et godt fif til jer, hvordan man får nogle flotte lige stropper. Så lad os prøve at få det siddet sammen. Jeg starter her ved min overlocker. Hvis du har en overlocker, så synes jeg, det er smart at bruge det til at sy foret sammen med, fordi tasken jo er ret åben her i hullerne, og travler vil kun ses ind igennem hullerne. Så har du en overlocker, så er det en god idé at bruge den, og ellers kan de sømme, jeg laver her på overlockeren, sagtens også lave på en symaskine. Men netop for at få så meget travl væk som muligt, så laver man det, der hedder franske sømme. Og det vil sige, at vi skal starte med at sy retanklen sammen på den korte led. Og når det er en fransk søm, så skal man egentlig sy den forkert sammen. Så jeg starter med at sy stoffet vrang mod vrang. Og det skal være med en søm, der maks må fylde 0,8 mm. Og det kan jeg gøre her på min overlocker ved at lave en tretrådet overlocksøm. Og jeg har stillet den helt ned i smal skærebredde, så ikke den kommer til at fylde så meget. Så har jeg overlocket min søm sammen, og det vil jo sige, at der er lukket af for travler. Så for at få den franske søm pæn, glat og jævn, så bruger jeg lige min sømrulle her til at presse sømmen. På den måde så får jeg sømmen fladet helt ud her ind igennem, fordi jeg igen skal sy den franske søm. Men rullen gør det samme egentlig som et strygejern, men den er bare så dejlig nem at have ved hånden her ved symaskinen. Så er jeg klar her ved min symaskine, hvor jeg skal sy med lige udsyning 2,5 mm stænglængde, og jeg har en almindelig universal nål i og en god polyestertråd. Nu har jeg altså min søm, som er overlocket her indvendig, eller den vil være syet på symaskinen med 0,8 mm afstand. Og så skal jeg så sy en gang til hen over sømmen. Og det passer med, at jeg bruger en trykfodsbredde her. Så er jeg sikker på, at jeg får lukket min første søm inde. Og jeg sørger for at holde sømmen herude i spejlet, som man kalder det. Og det er på den måde, man får gemt travlerne væk, uanset om man har syet på maskine, symaskine eller på overlocker. Så nåede jeg til enden her. Og sømmen er syet. Og lukker nu den første søm fuldstændig inde. Så kan jeg lige presse min søm med min sømrulle igen her. Så skal vi have lavet et ombuk op i toppen af tasken. Og der er det simpelthen et ombuk, hvor man bukker dobbelt rundt, cirka 2 gange 1 cm, og så skal jeg sy hele vejen rundt. Og jeg kører en lige stikning ude i kanten af ombukket, og det er igen lige ud 2,5 mm stænglængde. Så er jeg ved at være hele vejen rundt i toppen på tasken her.
Sådan. Og så har jeg simpelthen fået ombukket, vendt ned, og igen her er der ikke nogen travler at se. Så skal vi over have syet bunden på. Inden jeg syer min bund på, så skal jeg lige have markeret det, som jeg kalder de fire verdenshjørner. Jeg har min søm her som det ene udgangspunkt, og så skal jeg have halvvejen fra sømmen. Jeg laver lige et lille hak her, eller det kunne være en kridtmarkering. Og så lægger jeg hakket på sømmen, og så har jeg her næste markering. Så det er fire kvarte, vi lige får markeret her. Og det er det, jeg har markeret her på min cirkel med kridt. Og jeg vælger her at bruge overlockeren, fordi jeg igen får en søm, som ikke bliver travlet i brug. Og så placerer jeg bunden nedad, og så har jeg min søm, som jeg placerer ud for den første markering her. Og så kører jeg stille og roligt rundt i cirklen her på min overlocker. Og jeg er stadigvæk på min tretrådet overlock. Og lige så snart jeg lige er i gang her, så finder jeg min næste markering. Jeg har mit lille hak her. Og så skal jeg finde min kridtstreg. Sådan der. Og dem passer jeg til hele vejen rundt. Og næste markering, den kommer der. Og kridtstreg. Og hvis ikke du har en overlocker, så er det en søm, man syr på sin symaskine. Sy sømmen forholdsvis smalt, når det er sådan en runding, man skal lave. Og der er det vigtigt at gå ind og klippe hak rundt i sømmen bagefter. Så er vi ved at nærme os afslutningen. Og hvis du har overholdt målene, som er angivet på tegningen, jamen så passer bund og rektangel rigtig fint sammen her. Så har jeg overlocket rundt, og jeg har en fin kant, der ikke vil travle. Det kunne også være syet på en symaskine. Og vi fik bund i vores taske her. Så har jeg mit for her, som skal puttes inde i tasken. Og der skal jeg også lige have markeret, eller fordelt, taskens vidde til foret. Og jeg sætter min klemmer, så min overkant af stofforet lige flugter den øverste maske heroppe i kanten. Og så holder jeg det sådan lige op med let hånd, så jeg kan ligesom fornemme, at jeg har den lige fordelt. Og så igen sætter jeg klemmen, så jeg lige flugter den øverste maske. Og så på de andre kvarte her. Sådan. Så monterer jeg lige, jeg har her en kantstikningsfod med styr i midten. Hvis du har sådan en trykfod, så er det en god idé at bruge den. Den giver lige sådan en skulder at lægge op af, når man skal køre i
det faste stof og gerne ramme ned i masken. Så skal jeg sy udefra. Nu har jeg monteret min kantstikningsfod, og jeg sætter lige stinglængden op på 3,5. Jeg har min overtransportør. Hvis du har sådan en, så er det vigtigt at have den på. Vi har to forskellige materialer, vi syr sammen. Og lige her på den maskine, jeg sidder her, som er en Expression 720, der har jeg mulighed lige for at hæve trykfoden ekstra, og min transportør forsvinder. Så når jeg nu lægger det her ind, så er der ikke noget, der strider imod. Så får jeg en præcis placering, når jeg nu lægger mit materiale ind under trykfoden. Og så er jeg klar til at sy med styret hernede ved maskerne. Sådan her. Og så kører jeg simpelthen med styret hernede i maskerne. Hele vejen rundt. Så er jeg ved at nå rundt her i sammensyningen af foret og striktasken. Sådan der. Og så er det spændende at se, om vi har fat her indvendigt. Så har vi simpelthen en stikning, der ligger helt op i toppen af foret, og den ligger lige under den øverste maske. Så super fin afslutning herop hele vejen rundt i tasken. Så kom der for i. Så skal vi have syet nogle stropper, og jeg har klippet de her cirka en lille meter i længden. De er typisk omkring 94 cm i færdigmål. Og så har jeg klippet den bredde, som det her stansebånd er. Den her måler 2,5 cm herinde i midten, som 2,5, 2,5 og 1 i hver side. Og det gør, at det er super nemt at sy henover. Jeg sætter lige min almindelige trykfod på igen. Sådan der. Og en stinglængde ned på 2,5 mm. Så bukker jeg lige det øverste stykke ind en centimeter. Og så bukker jeg en centimeter ind i siden. Og det samme i den anden side. Og så folder den på midten. Og de her udstansninger i flislinen gør, at man får altså lavet en skarp, fin fold, når man bukker efter kanten her. Og så syr jeg lige herude fra min vinkel af her, starter på den korte led. Ud og stopper med nålen her nede i hjørnet, sådan så jeg har den at vende om. Og så skal jeg sy hele lange turen ned ved lige at folde de to kanter ind. Sådan hele vejen igennem. Så kommer jeg ned til enden, og så laver jeg samme procedure. Bukker en centimeter ind på den korte led. Bukker en centimeter ind på langs i begge sider. Og folder den på midten her. Sådan der. Der skal lige nivelleres lidt, så det kommer til at passe. Så skal jeg ned og vende i hjørnet her. Stopper med nålen nede. Sådan. Og så syr jeg på tværs. Og så holder jeg med nålen nede. Og vender. Og syr tilbage til udgangspunktet. Så har jeg placeret stropperne her. Igen ud fra princippet med de fire verdenshjørner.
Og jeg har lyst til at sy stroppen på med en knap, så det giver en effekt med en knap her. Der skal ikke være noget knaphul, jeg skal bare sy knappen på som til at holde stroppen her, som så giver en smart detalje. Og jeg syr på uden trykfod, fordi jeg vil sy dem på sådan på diagonalt her. Og hvis du har en symaskine som denne her, så er der et knap i syningsprogram, og ellers så vælger man sin helt almindelige zigzag og stiller den helt ned på 0 i stinglængde. Stingbredden skal så indstilles til at passe efter afstanden i hullerne. Men her på denne her maskine har jeg et knap i syningsprogram. Sådan her. Og der skal jeg så indstille bredden til den afstand, der er mellem hullerne her diagonalt. Og jeg er sådan lige ude på noget øjemål, så når jeg starter med at sy her, så tager jeg lige de første sting i hånden. Men jeg har altså skubbet stroppen så langt ned, så knappen kommer til at ligge under kanten her. Og så skal jeg ind og ramme her diagonalt. Og så kører jeg simpelthen lige med håndhjulet her. Og tager de første sting her for at bedømme. Her var jeg oppe på 6 mm. Det passer fint til denne her knap. Og så kan jeg køre her lige så stille fra side til side. Og jeg har ikke mere undertråd. Munden ikke det lige går til at få sygt denne her knap i. Stille og roligt fra side til side. Og nu hæfter maskinen her. Men der kører man frem og tilbage på en symaskine, der ikke har et knap i sygesprogram. Frem og tilbage et antal gange. Og så kan man hæfte tråden med hånden om på bagsiden. Her er hæftet lagt ind i maskinen. Sådan, og så tager jeg den anden diagonale vinkel her. Jeg synes, det giver lige sådan en detalje, at knappen bliver syet i med diagonal isyning. Jeg tager igen lige forsigtigt første sting her. Sådan der. Og så har jeg en knap syet flot i med et kryds. Og sådan gør jeg ved de tre andre stropper. Så fik jeg afsluttet isyningen af knapperne her på stropperne. Og jeg synes, det giver en rigtig sej effekt her med en sjov måde at sy stropperne på. Og de er super lige, og de er stærke, ligesom en læderstrop. Og rigtig flot for her indvendigt i tasken. Så jeg håber, I kunne bruge nogle gode fif til montering af jeres Friends Market Bag fra Petit Knit, fordi det er en sjov ting at lave. For én strik og sy, det er det bedste, jeg ved. Rigtig god fornøjelse.